Hej guys, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til en video efter sådan der, jeg ved ikke, 5-6 måneder, maybe, I don't know. Velkommen tilbage, basically, og velkommen tilbage til mig selv og Hamslag. Jeg har ikke lavet en video i rigtig lang tid, og det kommer jeg også til at snakke om i dag. Jeg kommer virkelig til, like, we're gonna talk about it all, og ja, vi kommer til at snakke om rigtig meget i dag. Så settle your seatbelts. Jeg fandt, hvad hedder det, et hus inde på galleriet. Og jeg kommer til at linke huset nede i galleriet, nede i beskrivelseboksen, sorry. Fordi at jeg fandt det her på Instagram. Og det er en Instagram-profil, der har lavet det. Nu kan jeg simpelthen ikke huske, hvad personen hedder. Jeg følger hende. Sims Builds by Camilla. This is her. Jeg kommer også til at lige, jeg linker det nede i beskrivelseboksen. Der linker jeg lige huset, hvis jeg gerne vil bygge eller et eller andet. For jeg har ikke selv lagt det op. Men det er i hvert fald et mega cute hus, og ja, jeg lavede i hvert fald bare sådan et lille hus, eller jeg indrettede huset med forskellige sådan værelser. Jeg tror faktisk, jeg lavede 2 værelser, basically. Det kan jeg faktisk ikke huske. I don't know. Men i hvert fald, ja, det var lige det, jeg vil sige. Så I kan lige finde huset nede i beskrivelseboksen. Der er sket rigtig, rigtig meget siden jeg sidst lavede en video. Hvornår lavede jeg sidst en video? Jeg tror honestly, det er sådan 4 måneder siden måske. Maybe, maybe not. Maybe yes, maybe not. Og jeg vil også være ærlig at sige, at jeg har ikke spillet særlig meget Sims. Det har jeg virkelig. Jeg har heller ikke haft rigtig tid til det. That's basically why. Jeg lavede en video for 5 måneder siden. Oh my god, Jesus Christ. Jeg lavede en trailer reaction på Growing Together, som var den der expansion pack, vi fik. Hvis vi starter med, hvor vi er i Sims-verdenen lige nu jo, så kommer der jo en Horse Ranch-pakke her den 20. juli, tror jeg, der stod. Jeg er ikke helt sikker. Men jeg er ret excited for hestene. Fordi if you know, så lavede jeg en video for måske et år siden, eller sådan noget, hvor jeg lavede en video, hvor jeg sådan snakkede om, der kunne komme heste i Sims, fordi der var nogle leaks og så videre. Og så kom leaksene, og nu kommer der heste i Sims. I know. Oh my god, nu forsvinder solen kinda lidt. Okay. Hvor skal vi starte henne? Jeg føler, det er sådan lidt akavet, for jeg kan ikke huske, hvordan jeg lavede videoer før. Right? Men jeg tænker, vi starter ved the obvious. Jeg bor et nyt sted. Right. Jeg flyttede til København. Finally, girl. Finally. Jeg er endelig flyttet til København. Jeg er så glad for det. I love it. Jeg bor med 2 meget skønne piger. Og ja, det er mega hyggeligt. Love it. Og hvorfor har jeg så ikke lavet videoer? Well, funny part. Jeg flyttede fra Esbjerg til København. Omkring maj måned, midt i maj, der flyttede jeg. Og det har så været en lang proces med at ligesom flytte. Jeg skulle sådan få det hele til at fungere og sådan nogle ting. Og jeg skulle også lige komme på plads og så videre. Det kan godt tage lidt tid. Da jeg så flyttede hjemmefra, fordi jeg boede jo i Esbjerg på et tidspunkt, hvor jeg boede selv. Og der lavede jeg jo videoer, men så flyttede jeg så hjem til mine forældre. Og der har jeg ikke rigtig haft mulighed for at lave videoer, fordi at min storebrors barn boede derhjemme. Der var larm all the time. Jeg arbejdede fuldtid. Jeg skulle fokusere på min eksamen, færdiggørende sådan eksamen i forhold til min uddannelse, hvor jeg blev færdig. Slay, I'm finally done. Det er egentlig derfor, jeg har haft rigtig meget stresset i forhold til med at blive færdig med min eksamen i hvert fald. Og så blev jeg færdig med den, og ja, det andet jeg også stressede med, det var seriøst med at finde en lejlighed her i København. If you know, you know. Det er forfærdeligt at finde en lejlighed, så jeg stressede rigtig meget med at finde en lejlighed. Så basically, long story short, jeg lavede ikke videoer, fordi at jeg havde rigtig meget at se til, hedder det. Og det var ikke, fordi jeg sådan ville stoppe på YouTube eller noget. Jeg følte også bare, at jeg lige sådan havde mine prioriteter et andet sted, og det har man bare nogle gange. Men ja, nu er jeg kinda lidt ready til at come back. Jeg skal til at arbejde igen, right, fuldtidsarbejde igen. Så meget kommer jeg heller ikke til at kunne uploade, desværre. Men jeg vil rigtig gerne uploade igen. Really want to. Og den her video har jeg vel uploadet så længe. Jeg har bare skulle tage mig sammen til at lave en voiceover. You hear that? Ja, det er seriøst. Oh my god, hvis jeg faktisk gerne vil have et room tour på et tidspunkt, så må jeg meget gerne skrive det. Mit værelse er slet ikke færdigt dog. Jeg flytter også værelse ind til et større værelse. Så I'm not even gonna like finish this one. Men as you see over here, så har jeg my Billy. Min Billie Eilish ting. I'm so sorry, hvis det her det larmer. Oh my god.
Ej, jeg er så dårlig til at gøre det her. Okay, ja. Jeg har min yndlings Billie Eilish ting. The Perfume. Prøv her. Hvis I kender mig, så ved jeg, at jeg elsker Billie Eilish, right? Det var lige den Billie Eilish snak, men det er i hvert fald, det har jeg lige ved siden af mig. Because like, why not? Mit værelse er også rigtig småt, så det er også derfor, at alt det, jeg har haft i Esbjerg, det har jeg sådan skulle sortere i og så videre. Så jeg er ikke helt kommet på plads endnu, fordi jeg mangler stadig rigtig mange ting og rigtig meget dekoration og så videre. Men som sagt, så venter jeg med det, til jeg flytter ind på et større værelse. Jeg har min symaskine herovre. Det er også nice, fordi jeg syr jo, as you know. Så ja, hvad er der ellers at snakke om? Basically, jeg føler, hver gang med at sige et eller andet. I don't even remember now, by the way. Jeg ved det godt, mit hår. I har set mig med sort hår før. Never mind. Det skal vi ikke snakke om. Jeg by the way, lige farvet i dag. Just today. Og jeg troede, mit hår ville falde af. Men det gjorde det ikke. Det knækkede heldigvis ikke af. Ja. Det jeg basically bygger lige nu. Det kan vi lige snakke lidt om. Vi kan lige snakke lidt om selve bilden. Og hvis I kender mig. Hvis I har set mine speedbuilds før. Jeg snakker aldrig om selve bygningen. Jeg snakker om det i 2 minutter. Og så snakker om alt andet. Bullshit. Ja. Jeg er i gang med at bygge det her lille hus her. Eller ikke, jeg er ikke i gang med at bygge det, jeg er i gang med at indrette det. Og altså, ja, jeg tror umiddelbart, at jeg kun har lavet 2 værelser, så der er en, jeg har lidt sådan haft ideen om, at det har været en lonely mor, der har boet her, eller der kommer til at bo her, så hun har sit værelse, så inde på hendes værelse, der har hun så sit nye barn, sådan rigtig sin spædbarn hedder det jo. Ja, basically. Og jeg synes faktisk, at huset det bliver ret cute. Jeg har selvfølgelig ikke uploadet det. Det kan være, at hvis I gerne vil have, at jeg skal uploade det, så kan jeg uploade det. Jeg brugte de 2 nye kits, vi har fået, eller jeg brugte den ene nye kit, vi har fået, som er Booknock, hedder den på engelsk. Mega fed kit. Det er det her, hvor du ligesom har flere forskellige sådan, ting til ligesom at lave et hyggeligt sådan boghjørn. Love it. Absolutely love it. Ja, det var virkelig, virkelig fedt at lave det. Hvad er ellers i gang med at gøre? Jeg er gerne med at lave vaskestedet. Vaskestedet synes jeg faktisk bliver rigtig hyggeligt. Sådan, jeg elsker at gøre det på den måde. You know, det gør et eller andet ved det. Mega nice. Ja, jeg er så dårlig til at snakke om bygningen. Altså, jeg kan simpelthen ikke. Basically, let's talk about Sims right now, så. Okay. As you know, så kommer Horse Ranch-pakken. Og så kommer der også 2 nye kits. Og jeg glæder mig så meget til at spille med Horse Ranch. Jeg vil rigtig gerne høre jer derude om, hvad I gerne vil se fra mig af. Så hvis I har nogle videoidéer eller et eller andet, så skriv det meget gerne ned i kommentarfeltet. Det hjælper også mig med ligesom at uploade flere videoer, fordi I wanna be honest, når man laver Sims-videoer, så kan man meget hurtigt dø ud i det. Og det mener jeg med, at altså sådan, man laver bare meget det samme, og så bliver det bare kedeligt og ens trukket. Ens. Det bliver kedeligt, og ens trukket. Det er ikke det, det hedder. Jeg kan ikke huske ordet. I don't even know. I ved, hvad jeg mener. Men man bliver i hvert fald meget hurtigt træt af det. Så hvis der er nogle let's plays, I gerne vil se. Nu ved jeg godt, jeg har haft en masse let's plays på min kanal. Jeg har haft Dominion Cooper sæson 2. Hvad hedder det? Gymnasieår. Den er jeg blevet færdig med jo. Den er done. Og så er der Perfect Life. Og jeg har måske stadig tænkt mig at køre videre på de 2. Efter at jeg ikke har uploadet en video eller en episode i 1 år. Så kunne jeg stadig godt tænke mig det, hvis der er behov for det, og hvis der er lyst til det. Jeg har faktisk virkelig meget overvejet Perfect Life, enten bare at uploade det, eller så spille det off-cam, fordi jeg synes faktisk, det var ret spændende at gøre det. Familien Cooper, jeg tror bare, jeg gik lidt død i det. Jeg gik lidt død i selve storylinen, og det tror jeg bare lidt, fordi at jeg har ikke rigtig spillet med sådan en famous simmer før, og det var ret kedeligt, to be honest. Det er ret kedeligt. Så ja, men endnu en gang, skriv noget i kommentarfeltet, hvis I har nogle videoer der. Vil jeg meget gerne høre om. Jeg tror, at der er 5 minutter tilbage i den her speedbuild. Det er, fordi jeg optager det på en lidt sjov måde. Jeg optog det, så redigerede jeg det for at komme i speed. Og det er, fordi mit redigeringsprogram, der har jeg ikke mulighed for at lave det her webcam, kan jeg snakke tøst. Jeg har ikke mulighed for at sætte et webcam ind. Which is kind of annoying, to be honest. Så jeg var nødt til at gøre det igennem OBS. So yeah, that's what I'm doing right now. Hvad er der ellers at snakke om? Fordi der er ikke sådan sket så meget andet i mit liv, basically. Lol. Jeg har arbejdet i København. København er so nice. I wanna know where you guys from.
Er der nogen af jer, der bor i København? Det kunne være ret sjovt at vide. Nu er der Copenhagen Pride. Det kan vi snakke om. Der er Copenhagen Pride den 19. august, tror jeg. Og jeg vil så gerne høre, om der er mange af jer, der skal med. Fordi jeg skal med mine venner, og jeg glæder mig så meget. Jeg elsker Copenhagen Pride. Jeg har været der sådan 2 år nu, og det tredje år, som er i år, right? Der er faktisk også Esbjerg Pride. Og det skal jeg til den her weekend her. Ja, fordi jeg bor jo ikke i Esbjerg, men jeg er opvokset i Esbjerg, og der kommer Esbjerg Pride, så var sådan, okay, why not just go? Så that's what I'm gonna do. Jeg tager til Esbjerg Pride, og jeg glæder mig kinda ret meget, selvom Esbjerg er sådan lidt mere, altså det er ikke en konservativ by, overhovedet ikke. Eller, maybe just a bit. Ja, der var ikke så meget sådan LGBTQ sådan things i Esbjerg, vil jeg nok mest sige. Ja, i forhold til, hvis man er i København, og det giver også god mening, København er sådan ligesom storbyen, så der er mange flere slags mennesker, just like me, you know. Ja, okay, det blev meget mærkeligt, meget hurtigt. Men ja, vi kan snakke lidt om Eras Tour. Nu snakker jeg bare om alt muligt, som der faktisk bare lige slår mit hoved. Det er fordi, min veninde Augusta, you all guys know her maybe, hun er rigtig stor Taylor Swift fan, stan, what you call it. Og vi vil rigtig gerne til Eras Tour. Og Taylor kom jo ikke med nogen Eras tickets. Hun kom ikke med nogen Eras Tour i Danmark. Så vi tager enten til Stockholm eller London. Så hvis der er nogen af jer, der også skal til Eras Tour, og I går efter nogle af de samme dage, vi går basically efter, hvad vi kan få. Men ja, hvis der er nogen af jer, der skal til Eras Tour, så skal vi være nede i kommentarfeltet. Just have a conversation with me down there. Down here. Ja, hvad er der ellers? Der er ikke så meget andet. Jeg føler, nu skal jeg også lige bære over. Jeg har ikke lavet en voiceover i så lang tid. Så det kræver også lidt ligesom at huske det, ikke? Basically. Som I kan se, jeg er ikke om at lave selve soveværelset nu. Og jeg endte... Det er fordi, jeg tror, at der er 2 værelser ovenpå, som jeg ikke har møbleret. Og det var mere i forhold til, at jeg slet ikke vidste, hvordan de skal se ud. Og så tænkte jeg, ved hvad, så laver vi bare 1 værelse, og siger, at moren, hun lige har født barnet her. Single mom. So that was what we're gonna do. Og jeg har heller ikke spillet særlig meget. Jeg har faktisk overhovedet ikke spillet med hvad hedder det, den nye familiepakke. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Growing Together hedder den på engelsk. Jeg har slet ikke spillet med den. Så ja, jeg udforsker i hvert fald alle mulige nye sådan, byggeting og så videre. Jeg synes faktisk, pakken ser meget god i forhold til byg. Jeg kan dog ikke sige noget om gameplay, jeg har ikke spillet med den. Oh my god, motorcykler. All the time. Jeg har ikke spillet med den i hvert fald, så det kan jeg ikke lige udtale mig om. Men byggemæssigt, love it. Jeg har heller ikke rigtig sådan lavet noget igennem CAS med det, så kan jeg heller ikke udtale mig om. De nye kits i hvert fald. Love it. Også det andet kit, jeg kan ikke huske, hvad det andet kit hedder. Det er noget med grunge something. De 2 nye kits er i hvert fald rigtig gode. Eller nye, de er ikke så nye mere, vel. Men Og så er jeg gerne med at lave toilettet. Og jeg synes, toiletterne kan godt være lidt svære at lave i Sims. Fordi at... Jeg vil ikke selv sige, at vi har sådan super meget tilbehør til toiletter. Og det er heller ikke, fordi man skal have super meget tilbehør. Sådan dekorationsmæssige ting. Nu har vi jo fået en kit, der hedder Clutter Kit pakken. Den har jeg lavet en video om. Og der er der faktisk kommet virkelig, virkelig, virkelig mange ting. Så det er basically siger, det er lidt bullshit. Men der er virkelig kommet mange pæne ting med, som man kan bruge. Og de der håndklæder, de der små babyhåndklæder, det var fra Growing Together. Også med den der lille potte. Mega cute, love it. Men i hvert fald, så tænker jeg, at det var det for den her video. Jeg håber, at I nåede at se med. Og hvis I nåede at se med, så må I meget gerne smide den her video et like. Husk selvfølgelig også lige at abonnere på min kanal. Og tryk på klokken ved siden af for at få en notifikation for hver video, jeg uploader i fremtiden. Og kom meget gerne med videoidéer i kommentarfeltet, hedder det. Jeg håber egentlig bare, som sagt, at I nåede at se med. Og nu kan jeg ikke huske, hvad jeg lige selv har sagt. Ja, følg mig ind på Instagram. Please gå ind og følg mig ind på Instagram. Følg mig ind på TikTok, må jeg også meget gerne. Jeg poster ikke så tit på TikTok mere, but I will do it someday, sometime. Det er meget dejligt faktisk at være tilbage og lave en voiceover, for det har jeg gjort i lang tid, og det er faktisk ret rart at gøre det. Join min Discord server. Please do it. Please do it. Det vil være mega nice, for jeg kan godt være lidt mere aktiv derinde. Og ellers så tak, fordi at I gad at se med den her video, og så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej!